Hvis det ønsker jeg at komme hjem til mor og far på. Derfor vil det ske nok ikke ret, men det er så vant til at få at vide sådan noget. Så vil det nok være min egen skyld, fordi så er det fordi, jeg kom for morgen herovre. Jeg går ned. Jeg tænkte, at så kommer jeg ikke hjem mere. Det er også dig. Ved du, hvad vi skal have? Nej. Vi skal til børnefestival. Ja, det ved jeg godt. Ja, det vidste jeg. Jeg var bare ikke om skidt på så mange fucking ting. Vil det være dumme trusler? Det vil jeg skidt på. Stille, du må godt være klar. Fuck mange fucking. Ti, stille. Du vil jeg. Dennis, prøv at kigge på mig. Nej, jeg vil sgu ikke. Men jeg vil gerne vide, hvem det var, der havde spillet derhenne. Det var mig her, for der var syg, men så sagde han bare, at jeg bør. Ej, nu er det skidt irriterende. Jamen, jeg får lov til at blive på. Benjamin. Kig herhen. Men Dennis, jeg gider ikke dine trusler over for denne nu. Det er det, du. Men det vil sige, at jeg får holde øje med dig. Tror jeg ikke, der er nogen hjemme? Tror ikke det. Hvornår har du snakket med dem sidst? Jeg har ikke snakket med dem endnu. Når jeg siger en sommerferien? Nej. Jeg har slet ikke snakket med dem endnu. Det er ikke nogen. For udforstående, der ser de kun en flok glade børn. Man skal ikke være ret lang tid før, at så krakler i overfladen. Og så er det ikke kun de glade børn, man ser. Så er det det angste barn. Det barn, som vil lave skade på sig selv. Det er det barn, som vil lave skade på andre. Det er det barn, som man overhovedet ikke kan stole på. Det er det barn, som fuldstændig bliver sådan en isblok, som man ikke kan trække ind til. De bliver angst over for kærlighed. De aner ikke, hvad de skal stille op med den. Jo, det håber jeg. Det må vi håbe. Jeg tror ikke, de ved, hvad kærlighed er. Hvis ikke de får morens varme og kærlighed og omsorg til at begynde med, så vil de jo have utrolig svært ved at lære at modtage den senere. På Himmelbjerggården er 36 af Danmarks hårdest belastede børn anbragt. Allerede inden de blev født, er de blevet udsat for druk, narko eller vold. De har vokset op i hjem, hvor alt har været kaos, hvor ingen har taget sig af dem. Kom 16. Der er i Nordgården. Slut. Hvad er det ikke? 16. Det er ikke et børnehjælp. Det er jo, når man ikke opfører sig ordentligt, så. Så tror jeg aldrig, jeg kommer på børnehjælp. Opfører du dig lån? Ja. Ja. Jo, men Frank, han skulle spørge, om jeg kunne komme hjem på weekend. Jeg var sammen, ja. Ja, men det er ikke afgjort, at du skal ind på weekend, så? Nej, det bliver nok til. Det bliver ikke til noget. Så skal du blive her næste weekend. Ja. Fik du ikke at vide, at din far og mor var i gang? Nej. De har ringet væk hjemmefra, gør de? Nej, de har lagt i Silkeborg. Husk nu, de er gået under jorden. Gået under jorden, ja. Det var lidt der. Dennis' fødsel, den forløb godt. Jeg ønskede bare ikke at få ham. Og kom manden så også fuld hjem og var voldelig, så var jeg nødt til at få børnene af vejen, fordi de skulle ikke se på det her. De skulle ikke se på hans mad, at vores hjem og sådan nogle ting. Jeg tror, det er en periode, hvor han virkelig har haft brug for trygge rammer, kærlighed.
Der tror jeg, det har haltet lidt. Jeg tror simpelthen, mor har haft lidt for travlt, ikke? Han lå meget nede på gulvet, altså. Fordi jeg havde så travlt med mange andre ting. Hvis man nu ikke lige bliver skiftet, når man trænger til at blive skiftet. Hvis man ikke lige får mad, når man er sulten. Hvis man ikke lige får lov til at sove, når man er søvnig. Altså alle de der helt fundamentale ting, hvis det ikke ligesom passer sammen, jamen så er sådan en lille krop, den bliver totalt forvirret. Hvis man ikke lige får kærlighed, når man har brug for kærlighed. Du skal til at sove. Må jeg ikke læse de her tre billeder for? Kom, sæt dig ved min pude mor. Syng en lille sang. Tænker på hende, når jeg lægger mig til at sove. Lige når de voksne er gået fra mig. Når jeg skal sove, så kommer jeg til at tænke på mor. Og så bliver jeg ked af det. Og så græder jeg. Kan pædagogerne så trøste? Nej. Ikke så græder jeg også ind i min sjæl. Hallo. Hallo. Godmorgen. Vi skal op, ikke? Benjamin, vi skal op. Hallo. Godmorgen. Jeg kunne fandme være hjemme. Nå, det var godt. Der var vold i hjemmet og gentagende gange, og så levede vi alene i et par år. Hvor jeg så indgik et nyt forhold, hvor der så også lige pludselig kom vold ind i billedet, og så kom der en lille ny i huset, og så døde børnenes far. Han blev kørt over. Han var rigtig fuld, og så gik bare lige over vejen uden sig, så blev han kørt ned. Det menneske, man holder mest af på jorden, det er, man kan ligge inde i sin seng og høre, hvor mange tæsk hun får, man kan ikke gøre noget. Jeg tænker, jeg skal kraftedet og røve med vise dem, men når jeg står med den personlige, så smadrer jeg fem hans fjes. Det tænker jeg nogle gange. Den rolle Dennis han spillede, mens at der var vold indblandt, det var, at han ville spille med i huset, og han prøvede på at stille sig hen foran mig også, og beskytte mig. Og under den der toffe facade, der er Dennis et meget angst barn, ikke? Eller en meget angst dreng. Han er meget usikker. Så kører vi cross. Ja, jeg tager bare til cross-bjørn, så. Nå, prøv så lige at skubbe foden op. Op i første gear. Nej, jeg gider ikke! Sæt lige i første gear. Den er vild, den er. Ja. Vi kan godt sige, den er enormt vild. Mm-hmm. Den kan måske køre 100. Okay. Jamen, det er det, jeg siger. Den slår bare i hovedet og i maven. Hvor ramte han hen i hovedet? På øret. Hvad sagde du til ham her? Det var til at være, at du blev ved med at provokere mig. Du kaldte ham ikke Benjasvin eller sådan et eller andet? Nej. Nå, nej, det var godt. Kom, så går vi med ud. Og jeg kalder ikke dig Benjasvin, som du påstår. Det gjorde det. Prøv lige at kigge på ham, når du siger det. Det gjorde det. Stille, du må også godt se politiskolen, hvis du vil. Ellers læser vi godnathistorien. Dennis, hvis du kan holde dig på måtten, må du også gå til politiskolen. Ja, det vil jeg gerne. Halvt i søvne vakler hun ud efter sin vandkande, men hun kom til at tage den store flaske med supersaft i stedet for. Jeg vil overhovedet ikke have noget fra den spøgelse, som fortsætter han. Jeg kom engang på bilen. Det er et forfærdeligt sted. Kom nu, bøvlebjørn. Op med humøret, sagde Bibi, som gik ved siden af ham. Du har gået og været sådan lidt ked af, at du ikke har vidst, hvor din mor har været, ikke også? Ja. Mm. Det tænker du måske ikke så meget på? Jo. Ja. Så du håber? Det kan jeg godt forstå, for det er også lang tid siden, du har set dem. Ja. Det er mindst 200 år siden. Ja. Vi må håbe, de snart ringer. Mm. Og kommer ud og besøger dig. Ikke? Jamen, det gør de ikke. Så længe de er dernede under jordoverfladen. Hvorfor bliver det nat, mor? Og kold og bitter vind? Sådan når mig og nogen kan høre, at jeg græder. Ikke også, så kommer hun med hendes det der store sovidiot, hun har med.
Ja, det skulle hun ikke. Det må du gerne love. Jeg tænker over, når jeg nu kommer jeg ikke hjem til min mor. Åh nej. Jeg kommer aldrig med hjem og ser min mor, så begynder jeg bare at gråde. Så tænkte jeg ligesom, at jeg er min mor. Hun ikke vil have mig med hjem mere. Hvorfor tror du, hun vil have dig hjem mere? Det er fordi, når jeg ikke møder hende, så tror jeg, at hun ikke vil have mig hjem på weekenden og sådan noget. Hun ikke kan lide mig mere. Ja? Prøv nu at høre. De andre står sammen i den tandbørste. Ja. Jeg børster ikke tænder. Nej, det kommer du til, hun er ellers skal børste. Ja? Nej, kom herud. Ja? Kom. Jeg kommer! Jeg kommer! Det bliver hvad? Hvad? Hvorfor skaber du så? Fordi jeg gider! Hvad problemer er der? Jeg har ikke tøj på. Nej, det er lej. Jo, så kan du lege bagefter. Kom så her, kommer jeg. Så er der tandtaske på. Ja? Ja, men Benjamin. Jeg gør det! Prøv da lige at høre det. Prøv da. Kom. Mm. Om jeg skal tage bære dig hen. Hvad? Han skal ikke. Jamen han vil ingenting. Han er, skal også tisse de bukser, og han skal bare tænde noget. Jeg skulle ikke tisse de bukserne. Det er rent vand. Ja. Nu skal vi slet ikke klare det. Hold af! Hold af! Lad være med det. Benjamin, det er jo lige meget, hvad du gør. Fuldstændig mig. Benjamin, du... Benjamin, så skift dem selv. Nej! Du skal skifte. Udsendelser. Jamen, vi skal altså ned til vores klub. Ja, har vi det ikke nu? Klub! Vi tager klub! Peter Wilson, som du lige kunne gå i baglås, skal blive der, hva'? Men det er da et eller andet med, at de havde noget med dig omkring det krop der, lige som han ikke fik lov til. Og det var både dumt svin og et knæ efter nosserne også. Ja, han kan det hele. Ja. Han var kunne til tider blive meget voldsom over for hans søskende. Hvor han kunne finde på at kaste med tingene og slå løs på dem. Hun er sindssyg! Det var ved at være kørt sådan op, at man kunne godt råbe af hinanden hver dag, hvis det var sådan, det var det, man havde lyst til. Fordi vi var ved at være trætte af det. Han var træt af det, og jeg var træt af det. Ja, kaldte min mor dum svin og en kælling og alt muligt. Jeg var simpelthen. Jeg var frik af helvede til. Man føler sig såret, og man har lyst til at græde. Og det har jeg også gjort nogle gange, sat mig ned og grædt og sagt, det kan du ikke være bekendt at kalde din mor, Dennis. Det gør så ondt inde i mig. Hvad vil du sige til, det var mig, der gik og kaldte dig sådan nogle grimme ting? Synes du det? Jeg kan huske, at Dennis kom her derhjemme, der var kun tre ting, han kunne lide. Og det var sådan noget med grillkyllinger og pomfritter, og så forårsruller. Og så helst med cola til. Man nægtede simpelthen ind til anden føde. Det er ikke noget, man kan så godt. På den gamle skole, altså, der syrte jeg helt af. Der kunne jeg godt finde på at kylde potteplanten efter lærerne og stoler. Der kunne jeg slet ikke stå med temperament. Og så begyndte jeg at slå dem og løbe efter dem, og så blev jeg meget hissig. Jeg sad og skræd og larmet og sådan noget, og så hoppede på bordet. Vi var kommet til at kylde nu, og der putte i hovedet på en af dem. Når der var nogen, der drillede mig, så slog jeg dem. Jeg har engang banket ind til mig, så han skulle på skadestuen. Det stak jeg. Der blev jeg så sur, at der skulle tre voksne til at holde mig. Hvis det ikke blev sådan, som jeg ville, så var det alle de andre bare dumme sviner. Hvad så? Hvor så? Ja, vi kunne sige, tre, og der var jo optaget. Og Paul snakkede med ham i lang tid. Ja. Det var en god stykke tid i hvert fald. Det er ret usandsynligt, at han kom hjem på fredag. Ja. Og hvor de var henne, det vidste han ikke. Nej. For som han siger, de er jo gået under jorden. Ja. Og jeg ved ikke rigtig, hvad... Nej. Han ved ikke, hvad de mener med det. Jeg ved egentlig også dårligt nok, hvad de mener med det. Og de er væk. Men det der kan blive, det er så hen omkring slutningen af den her uge fredag. Der kan godt være, at han bliver lidt
beklemt ved, at de andre, de skal jo hjem alle sammen på nær ham. Alt har været prøvet før, inden børnene ender på Himmelbjerggården. Nej, det kan jeg ikke have bælt på i os. Jeg skal ud med mig og ud i det vand. Du skal ud og svømme i det vand. I mig. Børnene har været igennem skoleskift, specialklasser, specialskoler, støttepædagoger, støtte i hjem, plejefamilier og almindelige døgninstitutioner. Så kommer vi i vandet, og du kan tage det roligt også. Og snakker pænt. Så var det fint, ja. Så venter vi. Ja. Nej, vi føler sig af dig og mig nu. Nej, skub af. Jo, vi gør. Jamen, så bliver du bare siddende på bænken en gang her. Når børnene kommer på Himmelbjerggården, har de typisk været anbragt 5-10 gange før, og de er uhjælpeligt bagud i skolen. De kan jo ikke sætte ord på deres egen frustration. De reagerer utroligt udadvendt. Det kan være noget med at have mange konflikter med de andre børn i klassen. Eller have konflikter med læreren, altså simpelthen bare lukke af over for alle krav. Børnene har oplevet mange nederlag, inden de kommer her. Så vi har sådan lidt, altså det der er meget vigtigt for os, det er at give dem nogle gode oplevelser. Jeg fik bare at vide, at jeg skulle høre op. De sagde bare, at det var min egen skyld. Fordi jeg render rundt og gemmer mig, fordi de ikke kan styre mig. Og jeg kan ikke vide, hvad det var galt som 2-årige. Så kom jeg til plejefamilien, og de var ikke rigtig kloge. Og jeg fik sådan lidt chok. Det var ikke så rart. Blev du ked af det? Jeg kan godt sige, at jeg gad. Men det fik jeg at vide af min mor, at jeg skulle have over på. Og så lige, det føles lidt mærkeligt første dag, sådan, at de bare kører for en. Og tror du, de har sengen, mor? Og sover ligesom jeg? De har oplevet så mange pædagoger. De har oplevet så mange lærere. Så hvorfor i alverden skulle de lige begynde at tro på, at det lige var os herude, der kunne give dem noget med? Det kan jo være et utroligt chok for et barn, der kommer fra meget kaotiske forhold, at komme hertil, hvor det hele det kører efter en snor. Det kan være et chok og lige pludselig opleve, at der er nogle voksne, der holder øje med, hvad man laver. Hvis Dennis kommer hjem i dag, så går det galt. Så går det ravne galt. Han vil finde sammen med de værste af de kammeraterne her før. Det vil ende med nogle kæmpe konflikter hjemme. Men mor vil altid være der. Altså, hun er sidste bastion for Dennis. Vi hende, han drømmer om. Det er hende længes efter, når han er hjemme ved. Jeg er sikker på, at mine børn, uanset næsten, hvordan man behandler sine børn, så vil de elske en alligevel for det. Ikke for det, man har gjort, men for den, man er. Jeg synes, hun opfører sig som en god mor. Det synes jeg. Da jeg selv kommer fra et hjem af, hvor min far han er alkoholiker, og hvor jeg har fået tæsk, der elsker jeg stadigvæk min far. Hej. Hej. Daniel. Hvad så? Har du en god dag? Ja. Et hvilket som helst barn er utrolig loyal over for sine forældre. Det er lige meget, hvad barnet har været udsat for derhjemme. Vi kan godt få børn, som har været udsat for meget vold. Vi kan få børn ind, som har været udsat for seksuelle overgreb. Fordi min mor, hun elsker mig, det gør pædagogerne ikke. Jeg vil hjem på fredag, ikke? Nej. Hvad? Dennis, kommer hjem på fredag? Mhm. Vi kan ikke komme hjem i dag, han har været på overlevelsestur. Hører du, hvad jeg siger? Ja. Nå. Hvad sagde jeg så? Jeg synes, at han kom hjem i dag, for han var på overlevelsestur. Ja. Det kan meget nemt gå galt. Altså, slækker vi, så vil Dennis være et nemt offer for den minoritet der, som skal være mange for at kan klare sig. Ikke? Han ville ryge ind i en klike.
og ville være den smarte i sådan en klike. Det ville jo være frygteligt, hvis han endte sådan ligesom med en kone, ikke? Ligesom mig, med hans egen mor, der har fået tæsk, ikke? Hvis han lige pludselig begyndte at rende rundt og slå på hans kone. Og det er jo netop mange gange det, der sker, ikke? Det er det, man har med fra hjemmet af. Det lige pludselig sidder de ind, når man bliver voksen. Stadigvæk at fastholde ham i, at han kun er 11 år, ikke? Ja. Fordi nogle gange, der tror han simpelthen, han er det der 15-16 år. Altså, han, der skal virkelig ske noget, og måske gå ind og pille ved hans ego, fordi han er meget slem til kun at tænke på sig selv, ikke? Det er mig selv og mig selv og mig selv, ikke? Ja. I dag, der gør mig det ikke så meget at tænke tilbage på det. At jeg måske svigtede dem dengang. Fordi jeg kunne ikke gøre mere end det, jeg gjorde. Jeg kunne ikke have gjort det anderledes. Skulle jeg leve mit liv om, så ville jeg garanteret have gjort nøjagtigt det samme. Kan du have det godt? Vi ses på fredag, og det er måske godt. Ja, det er godt. Og skoven bliver så sort. Nu er solen død. Så. Hvad sagde din mor, dengang du fortalte, at du havde været så ked af det? Det fortalte jeg ikke. Nå, det fortalte du ikke. De er jo meget angste i de situationer, hvor de står over for et valg. Der er det er altså en rasende smart snakker om det her. Så når børnene kommer, så fratager vi dem egentlig til at begynde med retten til at vælge. De skal have lov til bare at være sig selv. De skal have lov til at mærke, at der er nogle voksne, der går ind. Og nok skal sørge for, at de får noget tøj på. Og nok skal sørge for, at de bliver vasket. Og at de får noget at spise. Nej, Ola, løb ind til ringen igen. Sådan. Børnene, de kan ikke klare den der nære følelsesmæssige kontakt, fordi de børn, der kommer her, de har ikke den der nære kontakt til deres forældre. De har aldrig haft muligheden for at opbygge den, fordi forældrene ikke har formået at give dem omsorg. Man kan godt gå og bilde sig ind, at bare man giver dem kærlighed, så skal de nok klare sig. Skyd nu, Stalland! Tomme, ikke det leg! Men hvis vi vil alt omfavne ungerne, så kvæler vi dem i det, altså så skræmmer vi dem egentlig væk. Ja! Det nytter noget over for den type børn her, at have den stramme struktur. At de må godt ligesom give slip, og forhåbentlig lære at blive et barn, lære at lege, og få nogle gode oplevelser. Ej, den er den også flot, Dennis. Men de slipper på et handicap, som de ikke... De slipper ikke af med det, selvom de kommer herud. Vi kan ikke, de kommer ikke herud for at blive frelst. Men vi forsøger på at lære dem at leve med de handicaps, de har. Vi er meget bevidste om, at mange af børnene ikke får det, som vi andre synes er en drømmetilværelse. Men de får dog alligevel en tilværelse, som de selv synes er ganske udmærket. Børnene ender ofte, hvor de begyndte i det sociale system, og går ud og laver lidt småkriminalitet. Forhåbentlig kun småkriminalitet. Det er meget typisk pigerne, der bliver udskrevet derfra, for børn utroligt tidligt selv. Og der må vi jo så nok erkende, at det er børn, som så ofte ender ude hos os igen, altså anden generation. Den sociale arv, den vejer tungt. Hvad er det, du skal lære herude? Opføre morgenen. Kan du det? Nej, ikke rigtigt.
Det er lidt svært. Det er det, man ved, når man får skæld ud. Lærer man ikke skal gøre det. Kan du det? Ja, nogle gange gør jeg. Min rekord, det er 2. Det er det allerlængste tid, jeg har opført mig, mens jeg har været heroppe. Prøv at se, hvad vi er med. Når det ender galt, jamen, så er det jo kriminalitet. Det er, det er misbrug. Det er mange gange. Heldigvis altså, er der tilfælde, hvor det går rigtig godt. Den ballast, vi har givet dem, de positive oplevelser, de har haft, ja, jamen, dem kan man ikke se fra dem. Så et eller andet sted er det ikke spildt. Kan I lige nå to omgang mere? Det sidste to. Om jeg skulle hjem på weekenden eller sådan noget. Ja, men jeg tænker fandme op, hvor meget det går. Jamen, det rammer faktisk mig, mor. Og det går ondt på mig. Nej, det har han ikke. Nej, det har han ikke. Men jeg kan mærke det. Jeg kan mærke det. Hvis jeg vil bestemme, så vil jeg bo hjemme med min far og mor. Og komme hjem til min mor og far og bo. Ja. Kom hjem. Så vil jeg hjemme og bo. Det er helt sikkert. Så vil jeg hjemme og bo. Og komme hjem. 90% af dem vil ikke komme hjem. Til mor igen. Hvad vil jeg gøre? Jeg giver nogle af mine penge. Men vi ses. Måske. Du skal være her i weekenden, så? Mm, ja. Det er træls. Nej, det er jo, det er det nemlig. Ja, det har du prøvet før. Også. Jamen, det er sgu da træls, ja, men ikke bare, at hun kom hjem på weekenden. Det er træls, det er rigtigt nok. Vi er 5 dage. Så er Dennis og Conny, hvornår du kan komme hjem igen? Jamen, det skal vi ikke regne med. Skal vi ikke regne med, det tror jeg. Jeg rører mig lige, ikke også? Så er det. Ja. Sagde I det til dig? Hvad sagde I da? Og når I ikke vil samarbejde med min mor og far, så kommer det til at ramme mig. Sagde hun det til dig? Det ved jeg. Det rammer mig altid. Ja, det vil de gerne. Og det arbejder vi på. Dig og mig og alle de andre voksne. Ja, du får det godt, ikke også? Ja, snart der vil jeg fandme godt, snart er min sagsbehandler ud. Jeg har fandme noget at tælle mig. Det hjælper ikke noget, du... Jo, ja, men du kan ikke snakke med sagsbehandler. Jo. Jo, for jeg skal da have en... Det er faktisk hendes pligt at komme herover på hende og gå og tale med mig. Det skal hun. Nej. Jo, hun skal sgu da så. Det skal du slet ikke bekymre dig om, Pauline. Ja. Nej. Jo, det skal du ikke. I spisestuen står der nogle møbler, som far fik billigt for mange år siden og selv malede. Og stolene, de er lavet af tykt træ. Men hold. Årene og tænderne har ingen sted at bo. Det er jo en del af drivkraften i det her arbejde, at det er håbet, ikke? Håbet på, at det er en skøn dag, vil lykkes for de her børn. Håbet på, at en skøn dag, der vil man få øjnene op for i hele systemet, at hvad fanden er det, vi gør? Hvorfor er der så mange børn, som virkelig går ned med flaget, ikke? Vi vil ikke aftale, at du skulle have de der sko på hjem, men jeg ved, at du flipper fuldstændig ud, hvis jeg beder dig om at tage de der sko af. Det gør jeg ikke. Når så synes jeg, at du skulle tage dem af. Det skal nok komme til at gå på Dennis. Han vil forhente det tabte i skolen. Han vil blive mere social. Det skal nok gå et eller andet sted. Altså, jeg tror ikke, han får problemer med, at studenten kommer til at glemme ham. Det er ikke det. Men brug de ting, som er i tasken, når du er hjemme. Han har chancen for at få et godt liv. Slap nu bare for fanden af. Nej, jeg slapper ikke af, Dennis, fordi jeg ved, at når du tager hjem i det tøj... Der... Alle børn skal hjem, og så de børn, der ikke kan komme hjem, lige skal over for gamle børn. Skal du også være på gangen i går? Nej, jeg er fri i weekenden. Hvornår skal du? Jeg kommer på mandag. Så får vi lige weekenden til et år på en ordentlig måde, ja. Og du sagde, at jeg bare er sur, vel? Jeg er ikke sur! Og ingen knus i dag, eller? Nej. Lidt sur, eller hvad? Ja. Det er godt. Ja. Det er det mandag.